Så mærk dine arme er helt spaghetti-agtige. Så du kan faktisk selv lave spaghetti-arme. Og I må rigtig godt lukke øjnene. Selv dine læber er helt slappe. Så du ruller dig sammen som en kugle her. Og så ligger du så og ruller lidt frem og tilbage. Og måske du kan rulle lidt fra side til side også. Wow, gode. Og så kan du, prøv at se, så kan du krydse dine ben her. Og så kommer du op og sidder. Det var hårdt. Det var hårdt. Nej, det var Vi skal hejse hinanden, når vi laver noget. Ja, det gør det også. Og så lader vi være hinandens navn at kende. Mamma, baby. Hvad siger vi? Hej med dig, hej med dig. Nikolaj. Eller hvad siger vi? Hvad siger vi? Det er rigtigt. Så vi starter med mit navn. Kan I huske, hvad jeg hedder? Elisabeth, ja. Så vi starter med at sige Elisabeth. Hvad var dit navn? Nej. Freja.
Så prøv at rette op, når du står, så du ikke står og falder helt sammen. Prøv virkelig at rette op. Så du står indianer, der står herude foran sin lejr. En rigtig stolt indianer. Jeg er en indianer. Jeg får varme og lys fra solen. Og jeg får mad og vand fra jorden. Jeg siger tak til begge to. Jeg bor i min tipi. På den store flade færge, hvor jeg kan se til alle sider. Jeg rider på min hest. Og skyder med purpil. Jorden er min mor. Himlen er min far. Jeg er indianer. Så. Super flot. Kan I huske, vi har lavet den her træet før? Kan I huske, hvordan træet ser ud? Jeg er et lille træ. Ja, det kan vi også. Det er faktisk forestiller sådan her. Så nu går I sammen 2 og 2, og så står I over for hinanden og holder hinanden i hænderne. Sådan her. Så står I og holder hinanden i hænderne. Og så tager I op sådan her med benene her ved siden. Og så tager jeg 2 sådan her. I holder hinanden. I 2 holder hinanden. Så når den her den går rundt, så skal I lægge mærke til, ligesom vi hedder forskellige navne, så er det også forskellige lyde, vi alle sammen laver på den her. Det er nemlig den her trylleskål. Ja. Hey, jeg må lige sidde og numse det efter. Så gør jeg det klar? Ja, det gør jeg. Let's go see what
Hej.